Jeg var fra den tid, hvor det var skoleinstruktøren, der duplikerede. Kan du huske de der maskiner? Ja. Ja. Der fik vi jo vores eksamenbevis. Og jeg gik kun op i dansk. Ja, det der med læseferien, det havde slet ikke forstået, at jeg skulle læse i ferien. Det giver da heller ingen mening. Det giver det. Jeg tænkte, ferie, man, jubi, jubi. Men man skulle lave noget, det havde jeg slet ikke. Altså, det havde åbenbart ikke lige været der den dag.